3, 2, 1. Nu er den væk. Du sagde, du ville sige den. Kom så. Nej. Kom så. Nu. Min mor siger ikke med super små ting. Easy. Nå, men i hvert fald velkommen til en... velkommen... Jeg kan... Seriøst, når du er med, gør det ikke. Jeg lægger bare mit headset. Okay, gør det lige det. Okay, jeg står lige her. Og så skriv lige ind på serveren, når jeg må yes. tage det på igen. Så skriver jeg lige to. Hvad er så sammen, og velkommen til en ny serie fra min kanal. Det er simpelthen inden for Darkstar PvP, og der er IP-søren nede i beskrivelsen. Og ja, jeg er sammen med ham der, så to. Så, nu er der bare ægget. Hallo! Det var da også på tid, du gør sådan. Hihi. Jeg har bare siddet ved en bræk i 3 timer. Nå, men jeg har lige fået sendt nogle penge af ejeren, var så jeg også, ikke kan få kit. Var det også det, du sad og ventede på Natasha i går? Jeg har simpelthen fået nogle penge af ejeren, så jeg kan købe det kit her. Du skal bare... Vaaah! Nå, jeg købte det forkerte. Nej, hvad? Købte du Master? Yes, det kan jeg. Og det er bare overhovedet ikke det samme som det fucking starter get her. Nå, ja. Det var overhovedet ikke waste of money det der. Nå, jeg kunne lige ned i shop og købe nogle pots, ikke? For helvede. Det er din skyld. Den her shop, den har aldrig fået af. Det ser så forvirrende ud. Hvor er potsene, de her? Hallo, du må godt snakke. Ja, yeah, sorry. Ja. Yeah. Hvor fanden skete det der? Okay, nu ser jeg et dumt spørgsmål, I gør. Mm. Hvor fanden er de skrevet procent? Der er sgu ikke nogen, der fatter de procent der. Er den gør lige 130% mere skade. Så sig, når jeg skader en gang, så skader jeg 230 eller hvad? Jeg fatter ikke. Nå, yes, den køber jeg. Den giver meget skade, kan jeg mærke. Det var det. Er der flere potions, man skal med? Det var sådan en fire, der med. Bare wow, jeg har ikke noget plads i min hotbar. Så må de her notches fandme lige forsvinde. Fuck dem, det skal jeg ikke bruge til noget. Kom så, hallo. Har du notch? Hvor mange notches har du? 2. Jeg tager 1 med. Nå, men så tager jeg også bare 1. Nej, det gør vi. Er du what? Har du set dem dernede? Prøv lige at spørge mig, jeg gider dø. Skal vi ikke jeg bare... Har, har du ikke noget protection 3? Nej. Nå. Så jeg fejder ikke. Og fejder jeg som mand. Har du ikke på? Nej, jeg hacker ikke. Nej. Det er rigtigt. Det er den gamle dig, der har hacket, eller... Eller... Hey, for en favor, og han fik væk. Eller et andet. Han fik en band. Ikke den hack. Jeg hacker ikke. Det, ikke længere. Er det en ny account, du har købt? Ja. Nå, skal vi bunde de høl her, eller hvad? Uha, det lyder dejligt. Er du klar? Ej, hallo mor, jeg gider ikke. Tisse, jeg gider ikke alligevel. Tisse. Hallo. Hop for helvede. Hop for satan knægt. Ej, jeg lægger allerede. Nå, er vi ikke i time. Åh, så kom du bare ind. Ja, men det var en prank. Åh, hallo, der kom sgu da ind der, mand. Han hacker ham der. Åh, nemt. Helt ned. Først. Kom så, bare fokus mod de store, ikke? Nej. Hop for helvede, lige i numsen. Som man siger. Like that way, I like it. Uha, da. Jeg kan ikke se nogen. Så åben mig ind, så kan være, at du kan se nogen. Der er en der. Der flækker jeg. Jeg har magt det ikke. Hey! Julekugler! Au! Hey! Du tog mig lidt af stress, kom her. Hey, der er en her, der er en her. Der er en her. Nå ja. Åh! Hej Vic! Hallo Vic. Hvad, jeg ved ikke helt, om vi skal spise notches. Jeg ved ikke helt, om jeg bliver fucking fokuset for siden. Jamen, det gjorde du. Hvad, skal... Jeg spiser bare det fucking notch nu. Nu er jeg fucking lille, ikke? Fuller ikke, er du fucking død? Fuller! Nej, jeg dør! Jeg døde ikke. Pussy. Mega pussy han er. Fuck, en pussy. Hej. Ikke for sige noget, men jeg har overhovedet ikke spist notch. Det har jeg også, så... Wow. Og ham der, han er fucking... Jeg det her bogbooster, det kan jeg fandme ikke finde ud af. Ham der, okay, han tønder der, ja. Hvordan fuck er det der, mand? Vi flækker Vic. Hvad? Ej. Hvorfor går jeg ud? Nå, du bliver bandet i 2 dage. Hvad?
Hold! TT for helvede, har du hack Hvordan kan på? jeg få band? Så har du hack på Jeg eller er ikke hack! Jeg sværger til Gud! Jeg kan sende oddshot, I går! Og så jeg sender en gyasu af hele mit Minecraft lige nu! Ja, det er sådan Herlig, pisse der sidder ikke og hacker! Og du kan også jeg se, hvad for en vidste bare, situation, jeg ikke skulle optage med dig, Emola. Ja, okay. Emola ramte fucking mig, og jeg kommer ind og det er så søvende. Nå, men så er det bare det, jeg skal optage videre uden dig, TT, eller hvad sker der? Ja, bevis lige på din fucking YouTube, jeg ikke hacker. Jeg har sendt det der klamme fucking billede af Jamen, Minecraft. jeg kan jo ikke åbne det. Og vise det. Nå, men jo, du kan. TT, jeg ringer lige senere, når jeg er færdig med optaget, ikke? Luk røven. Hej, hej. Sådan der. Så fik han da lige banden. Det var da dejligt, nå? Nå, men så er det i hvert fald mig selv nu. Det var da sådan pænt akavet, det der. Nu har jeg sådan pænt mig flere notches tilbage. For mig ikke en notch i den der. Nej, det gør man ikke. Jeg har jo penge til det der. Jeg har penge til det der. Jeg gav mig lige de her netterstars der. Og så... Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal med det der, men akavet. Meget akavet. Nej, jeg kunne lige væk. Nej, jeg tror, han var okay, ham der. Altså, han sender det fucking pisse der alligevel. Ej, hallo, please. Tak. Ej, stop med at sende det. Hvis han sender det en gang til, jeg smadrer ham. Jeg smadrer ham. Okay. Seriøst, jeg hackede ikke. Nej, nej. Det må du så have gjort, hvis han fik band, ikke? Yes, hej. Sådan der. Så er jeg på, jeg vil ikke forstyrres. Nemt. Nemt sejr. Nemt sejr. Hey, hallo, hallo. Hallo. Ja, Buffy. Flæk lige dem der. Buffy, flæk. Flæk dem, ikke mig. Tak for min stemme på kuren, det var sgu så lidt. Eller, det tror jeg, han tænker. Jeg skal så lige her og fække det. Det magter ikke dø. Sådan der. Heal. Nemt, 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 nemt. Nå, der skulle der 50% herinde. Nå, så kan I lige komme ind og købe en masse rings. Combos lige ned. Yes, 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 yes. Nå, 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 nå. Kan vi ikke købe sådan nogle lodges hernede eller sådan noget? Nå ja, det koster jo heller ikke særlig meget, så det gør køb af det lige. Det er der masser af penge til. Ingen problemer. Meget problem der. Det er sgu da donator shop der. Er I klar? Jeg løber herinde. 3, 2, 1. Og kunne jeg ikke. Klik her for at teleport. Donator by. Okay. Yes. Ah, wow. De smadrer bare alt derude. Nu går vi lige ned, ikke? Og så flækker vi dem lige. Nå, er der nogen, der skal dø, mand? Nemt. Ej. Nemt kill, nemt kill. Hvad gør den der? Halløj. Oh, wow. Hey, Mr. Gameplay, stikker. Du er bare sådan en lille løber, du er. Bære pis, pis. Ej. Gider I godt gå væk med de der flømpure og power der. Yes, yes. Nemt, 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 nemt. Nemt. Nå, når I ser den video her, bare så åbner min server simpelthen også kl. 8.00. Der var også kommet videoer senere med det i dag, hvornår den åbner. Så det håber jeg ligesom I vil join. Og ikke, det, jeg tror godt, I ved, hvad det bliver. Det bliver sådan pænt meget Skyblock. Fordi det er jo sådan pænt meget de dage, jeg har lyst til at lave, fordi jeg spiller sådan pænt meget selv Skyblock. Og så gad jeg godt lade have min egen server med det, og så ligesom håber, I gad at spille derinde. Men I behøver ligesom ikke spille derinde. Fordi så hader I mig ligesom også. Ja, ja. Men altså, jeg der kan rank på min gamle server. De, I får selvfølgelig deres rank tilbage. Alle, der kan rank, de får selvfølgelig deres rank tilbage. De hedder noget andet, de får noget bedre. Der sker bare meget bedre med det, synes jeg. Og jeg håber selvfølgelig også, at de kan godt kan de skyblock. Der kan vi godt de skyblock.
er nok derfor, jeg har lavet det. Hej, Goofy. Hvorfor har han så meget liv, seriøst? Hej, hej. Ej, det... Ja, okay. Fordi vi døde der, ikke? Og så vil jeg sige tusind tak, fordi jeg er med på den her episode her. Husk at gå ned og smide et like, husk at subscribe, husk at join serveren, husk at gøre alt det, som I har lyst til at gøre. Super, håber vi ses i min næste video, der. Håber I ser den der video der omkring min server, der kommer ud om lidt. Den kommer så ud og hvad? Det er sådan, at jeg kommer ud blok 12, jamen, der kommer der er et stykke tid til den kommer ud, så den kommer i hvert fald ud sådan... 19.00 kommer den ud omkring min server, og kan jeg se lidt omkring den, og sådan noget. Så jeg håber I ser min næste video. Håber I gider jamme min server, når den kommer op. Der vil også stå en IP nede i beskrivelsen om den. Der står selvfølgelig stadig det open person, fordi lige når jeg gider lave det om. Nej, det gør jeg ikke. Men så håber vi ses i min næste video. Husk med at like, subscribe, husk at kommentere, husk at alt det der bla bla, hej hej.